budskab omkring vores skole. Den første er, at det opfordrer til, at dem, der har mulighed for det, cykler eller går til skole. Og den anden er, at dem, der har længere end 3 km til skole, forventes at tage offentlig transport til skole frem for privatbilisme, så man undgår trafikprop. Og den tredje er forbud mod privatbilisme inden for en radius af 300 meter fra skolen. Men det mener vi, at man ikke må parkere inden for en radius af 300 meter fra skolen, for at øge sikkerheden for de andre elever. Og vores fjerde punkt, det er, at de større elever de opfordres til at tage offentlig transport, hvorimod de mindre elever har først ret til privatkørsel. Og det er fordi, at de større de har jo mere sådan, erfaring med trafik og ulykke og sådan noget. Og så vores femte punkt, det er at øge plads til parkering af cykler, så det transportmiddel bliver attraktivt. Og det er, at så flere får lyst til at cykle, så de er bange for, at cykler bliver stjålet, hvis de bare stiller med et eller andet sted, eller så er der plads til, at når de kommer, så ved I, at deres cykler står et eller andet sted.